Det er så trist, det er så trist, siger de. Nana med den røde mund og de brune lange negle. Hun smider, og hun er lidt dum. Og det hvad fanden der er ham der havnisten, der sutter den af på den grønne der? Kan I så lade være med det der, når sådan noget perverseri her i fuld offentlighed? Nå. Kræften ikke have, at den ene sidder og sutter på den anden, mens man streamer. Det kan man jo ikke have. Det er mod TOS. Det må man ikke. Nej. Jeg fandt en valmue og 5 brød. Hold kæft for heldig. Hvad? En valmue og 5 brød. Hvad tænker I? Er det ikke bare ligesom for jackpot? Det er da helt vildt. Hold kæft, man. Jeg har aldrig fået så meget på en gang da. Okay, en morfin og 14 kanyler. Ja. Det må man nok se det. En juice og 5 champagne. Ej, 2 champagne. Det er sgu ikke fordi, der er så møg at hente der, eller det. Det er ligesom en bolsjekurbutik. Der er sgu ikke ret meget at komme efter der. En kondom og en låsesæt. Hold da kæft, hvad var det bare at køre? Det er da ikke lige fra her, man, hvor man bliver millionær, da. Det er da i hvert fald bestemt det, da. Hold nu ferie. Jeg så bliver færdig med roden der, fordi vi gider sgu ikke stå her længere. Målerne er gået lige så meget rød som mit hår. Så det er det 100%. Skal jeg få dig på det? Skulle du gå i bank? Nå, tanket op, tror jeg. Det er fantastisk. Okay. Politiet? Okay, er politiet, mester. Ja, vil I komme og danse med mig? Før lige smækket ind under hånden, ja. Kigger lidt. Jeg kan ikke danse. Du får lige sådan tæt her på, så skal hvad fanden? Nå? Så lige høre. 02. 01.27 bliver du sigtet og tilbageholdt for mistanke om indbrud. Indbrud? Hvordan kan du komme på sådan nogle sjove ting? Frem du ikke har råd til en advokat, kan du få ind i skikket stat. Har du forstået din rettighed? Jeg har forstået, men har du lyst til at danse med mig? Vi har ikke lige nu. Ja, ikke lige nu. Hvad så senere? Måske. Måske? Det er spændende. Nej. Hold kæft, se I fræk ud i et tøj her. Nå, hvad laver du herinde, mester? Jeg er nede efter et sted, hvor jeg kan komme til at pisse. Måske ude på toilettet derude. Okay. Bor du her? Nej, det gør jeg bestemt ikke. Tænk på, kan jeg ikke få jeres tøj lidt mere stramt? Hvorfor det? Så ser I meget mere fræk ud. Jeg ser rigtig stramt i forvejen. Kan du godt lide sådan mænd i uniformer, eller hvad? Det kunne godt ske. Du har Bowser været tilbage til stationen. Hvad? Har jeg Bowser? Du kommer med en gang. Ej, det har han. Nej, okay. Vi tager bare ham med, vi er så kvider. Vi tager bare, han har på sig, så. Så det. Tror jeg. Så bare komme med ud en gang. Ja, ja, ja. Nå, så lige give os vinder op. Specielt dig. Sådan der. Så, det kan jeg lige tage lige for.
Nej. Lad være at lave en bødker. Der er jo toiletter på bilboxes der. Hvad siger du? Du er lidt 28 fra faldet din sigt. God aften. Nu jager du. Skør. Okay.